Min fotograf Kenneth, han påstår, at I elsker at se videoer af mennesker, der viser, hvad de har i deres tasker. Gider folk det? Bare tag din taske op på bordet. Okay. Nej. I min taske har jeg en kasket. Det er ikke altid, at jeg har en på, og så kan man tage den på. Så har jeg solbriller i. Har den på sådan her. Meget ligesom din mor. Så har jeg nogle handsker. Den bruger jeg, når jeg cykler. En hue, den bruger jeg, når jeg cykler. En halsdisse, den bruger jeg, når jeg... Så har jeg en Fantino Bundedrikker. Ja, tak, Christian. Ja, men det er fordi, dem sælger vi. Klar, vi skal ikke have reklame. Men jeg har også Christian, en større Fantino Bundedrikker. Nej, du skal ikke lave reklame for din drikke. Så har jeg en rykker fra mit teleselskab, laderen til batteriet på min ladcykel. Så har jeg også i min taske en ekstra taske til alle mine kabler, og den er faktisk lidt spændende, vil jeg sige. Tænker du, hvorfor har du det? Jamen, jeg er glad for, at du spørger. Jeg kan godt begynde at se nu, hvorfor folk synes, det her det er spændende. Så er der en taske mere nede i tasken. Vi går videre, Christian. Ja, nå. Det er bare... Der er mere i den. Hernede i har vi sådan et side sleeve. Der er der min computer. Og så er der min iPad. Så kan man afvikle lyd fra den. Det er faktisk lidt sjovt. Og hvad gør man så? Tak for, at folk har kigget med. Tak fordi at du så, hvad der var i min taske. Rydder jeg det sig selv op, eller?